Hej, mit navn er Uffe. Det her det er så en apparat, der tager afsæt i at bruge to farver. Den ene er Burnt Umber og en Prøjserblå. Man kan sige, i det spektrum af de to farver kan opstå mange nuancer, og her arbejder jeg så også meget med lyset som en slags retningsgiver. Selvfølgelig lys er kun i kraft af skygge, så man kan sige, det er jo det der samspil mellem skygge og lys, og kontrast og fortætning, og forgrund og baggrund. Så der er sådan flere elementer, jeg arbejder med her. Og så derudover så arbejder jeg sådan skitsemæssigt, prøver at arbejde med forenklingen som udgangspunkt, og ligesom skabe en helhed ud fra det. Så tørrer jeg det undervejs, og ligesom arbejder billedet op mellemgrunden med nogle træer og nogle træer ude i siden der, eller tre grene ude i siden. Så ja, med to farver kan man få mange nuancer og ja, stemninger. Yes, det er ved at nærme sig sin afslutning. Billedet er færdigt, og det her det er jo så det færdige resultat. Og på min hjemmeside uffebosen.dk kan du finde både flere afferaler og afferalkurser og ja, alt muligt inden for maleri. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.